Jeg vil nu vise jer, hvordan I folder en affyringsrampe til et papirsfly. I skal bruge et stykke karton, en elastik, en blyant og en saks. Det første I skal gøre, det er, at I skal folde jeres karton på midten. Sådan her. Og nu er det vigtigt, at foldningen bliver trykket helt flad. Det bruger jeg min negl til, at trykke den helt flad. Så skal den øverste del af kartonen, den skal foldes på midten igen. Sådan der. Og igen skal foldningen være helt flad. Jeg bruger min negl til det. Og så skal det samme stykke karton faktisk foldes på midten en gang til. Sådan der. Og jeg trykker foldningen helt flad med min negl. Nu skal jeg vende min affyringsrampe på hovedet. Sådan. Og det her stykke karton skal nu også foldes på midten. Sådan der. Jeg trykker kartonen helt flad med min negl. Og det her stykke karton skal også foldes på midten. Sådan der. Og jeg trykker den helt flad med min negl. Nu ser affyringsrampen sådan her ud. Man kan sige, at det ligner lidt en rumraket, hvor det her nede, det er rakettens motor, og det her er selve rumraketten. Jeg vil gerne have, at den vender sådan her nu, med motorerne den vej, og med selve raketten, den skal vende den vej. Så lægger jeg den ned på bordet. Nu er det tid til at tage blyanten, og så skal jeg lave en skrå streg herover øverst på højre side, altså oven på selve raketten. En skrå streg, der ser sådan her ud. Og her er det vigtigt, at stregen, den ikke rører ved motorerne herover. Der skal være et mellemrum der. Nu tager jeg saksen og klipper oven på min streg. Sådan der. Nu skulle den gerne se sådan her ud. Sidste step. Jeg tager min elastik og putter ind der, hvor jeg lige har klippet. Så skal jeg føre elastikken op over, sådan her. Og hele vejen ned i bunden. Så min affyringsrampe, den ser sådan her. Det sidste, jeg mangler nu, det er bare at tage min papirsflyver, sætte den ind i min affyringsrampe, og fyre den afsted.